er med til det opbyggende spil, Tavlo. Og det kan også være tanken, at hun lige spiller midterforsvar, indtil man så, som vi hørte annonceret, skifter over til at spille ud og evner til at spille sig fri. Det er fremragende det her. Fatima El Ful. Og herinde Testrup. Ellers hun leverer. Ja, det forsvarsspil, som basalt set handler om. Og bolden væk fra målet. Theresa Nielsen. Lamti. Igen Theresa Nielsen. Ja, den får hun så. Ikke noget frispark her, mener kampens dommer. Synes jeg nu, det lignede til Alek Pedova. Og frispark begår